Det er jo latterligt. Thomas, giv det et besøg. Jeg tør ikke. Ej, hvor er det godt. Vend nu den omelet, Thomas. Det der kamera, det gør den faktisk større. Jeg tør slet ikke. Det er lige så meget mus, hvis du er. Jeg kan sgu godt gøre det. Du vinder den. Og så, nej, du vinder den ikke. Det bliver bare til at sprede mig nu. Det bliver bare til at sprede mig. Du må gøre det hen over vasken. Nej, så gør du til det. Okay, så gør vi det til det. Vis mig det nu. Ja. Jonas, du skal lige forestille dig, hvordan du gør det, inden du gør det. Sådan, du ved. Og så skal den vendes, og det skal ikke blive sådan en ren spredehavl. Ja. Og så, du vil lige gøre nogle små forsøg inden. Hvad er det?